Her er Lukas. Han er 2 år og 10 måneder gammel og vejer 35 kilo. Hvordan vil du have den skåret over? I 4 eller i mange? Jeg tænker, der er noget helt galt inde i ham, der gør, at han er aldrig mæt og har aldrig nogensinde været det. Dengang Lukas blev født, havde han en helt normal længde og vægt, men hans forældre fandt hurtigt ud af, at noget ikke var helt, som det skulle være. Han skreg, da han kom, og han skreg med det samme, vi tog ham fra brystet, da han var lille, altid. I dag er Lukas en af verdens tyngste 2-årige, og det til trods for, at han er på streng diæt, som han har fulgt siden han var et halvt år gammel. Du skal tage små bidder, ikke også? Ellers er det jo snart væk. Han får aldrig smør på brødet, eller sukker på havregryn, eller det er skummemælk, og det er mag og kødprodukter altid under 10%. En af gangen. Nej, stop. Mysteriet med Lukas vægt bliver ikke mindre, når man ser hans storebror Sebastian. Er du ikke sulten? Han er dobbelt så gammel, men vejer ikke engang det halve. Så skal du tørre din mund, og så sige tak for mad. Et af dagens hovedmåltider er det tid til en middagslur. Far, put dig i dag. Lukas blev indlagt første gang, da han var et halvt år gammel, og siden har han haft tæt kontakt med sygehusverdenen. Lægerne siger også, at hans vægtproblemer skal han nok kæmpe med resten af livet. Det er udelukkende vægten, der er problem. Lukas hoved fejler ingenting. Men hverken på sygehuset i Viborg eller i Skejby har lægerne endnu været i stand til at stille en diagnose. Godnat, Lukas. Hvis vi giver op, så er han med at veje 120 kilo, når han er 15 år, og han bliver aldrig nogensinde en borger. Han bliver sådan en, der ender på kontanthjælp eller et eller andet, og aldrig bliver nyttig for samfundet heller ikke. Familien i Møldrup har endnu ikke givet op, men den store fysiske belastning i dagligdagen har betydet, at Mogens Kirkeby Nielsen er blevet fyret på grund af for mange sygedage. Jeg startede op efter endt barsel på mit arbejde, men kunne hurtigt mærke, at det kunne jeg ikke. Og mens Lukas overgiver sig til sin middagslur, og hans forældre, at læge en dag kan stille en diagnose. Kan du sove godt? Der siger, at det hjælper Lukas, at vi får en diagnose. Men det håber vi selvfølgelig på.